Godmorgen, Peter. Godmorgen. Det er den 1. august 2020, og du sidder i Norge, jeg sidder i Brøndby Øster. Og vi skulle tale lidt om gavekultur inden for det tredje testamentesagen. Ja. Og hvad har du at sige til det? Jeg ved, ja. Du har noget på hjertet, og det vil jeg gerne høre. Ja, i hvert fald kunne jeg godt tænke mig lige her i dag at starte med bare sådan ganske generelt lige at sige et par ord om det koncept eller livsindstilling, vi kender som gavekultur eller giveevnen. For her i dette klodevæsens milliardårige liv, der er vi jo nu nået til en ny eller endnu en verdensgenløsning, som vi kender som og får beskrevet som turen ind i den nye verdenskultur. Og blandt de ting, vi kommer i nærheden af, det er det, vi kalder for verdensgenløsningsprincippet, eller forældreprincippet. Og herfra, der kender vi alle sammen forældrerollen, altså en indstilling, hvor man møder op i det daglige liv, og har sørget for sig selv, at man er oprejst gående, og så ellers beskæftiger sig med at sørge for sit afkom. Altså man må have omsorg og penge og energi til at tage sig af andre mennesker, men naturligvis først og fremmest sig selv, så man selv kan være et godt redskab i det fællesskab. Så den livsindstilling, vi her snakker om, den betegner vi som gavekultur, eller at praktisere giveevnen. Og gaveprincippet, eller frigivningsprincippet, eller solprincippet, er for så vidt det højeste energiudfoldelsesprincip, og vi får fortalt, at giveevnen vil sætte mennesket fri. Det er de nye tankeformer, hvor vi går ind i en ske ikke min, men din vilje indstilling til de omstændigheder, vi møder gennem dagligdagen, og har en vekselvirkning med andre væsener, hvor vi giver vores indsats fri, og det er fri som solen, som vi kender det. Og solen er også en af de gavekulturer, vi har omkring os som eksempel. Det samme er jorden, hvor vi selv lever på, og vores egen krop er også en gavekultur. Organerne og cellerne, der udgør vores egen krop, de arbejder dagen lang for at holde vores eget fællesskab sammen, så vi som jordmennesker kan have en oplevelse i den her verden. Hertil kommer så et større ting, netop det vi kender som det tredje testamente. Vi har haft besøg af en kosmisk bevidst iværksætter, besiddende den kosmisk bevidste skabeevne, og det er naturligvis en meget, meget, meget høj kvalitet af skabeevne og et stort overblik over livslovene og hvordan de går fremad. Og det kan vi her i vores nuværende udviklingstrin nok ikke helt følge med til. Er det, vi har fået tilbudt eller fået som gave til os alle sammen, som fælles eje af det tredje testamente, og det vi i det hele taget kender som strukturen, som er optaget foredrag, og der er andre nedskrevne vejledninger og så videre. Og så naturligvis Martinus' egen liv og levned. Altså, hvad gjorde Martinus i praksis, når han demonstrerede, hvad det her går ud på? For naturligvis har forsynet sendt en karakter, der er i stand til at demonstrere, hvad det er, han også snakker om. Så noget af det, vi kan starte med, det er den her, der er sådan en fin lille bog. Ja. Og så vidt, der indeholder den artikler, der gavekultur, og der står for så vidt rigtig meget om, hvad sådan en væsenstype er, eller organisationsform. Og så yderligere, så er der artiklen heroppe med omkring mine kosmiske analyser, som fortæller lidt om, hvad i det hele taget den nye verdenskultur går ud på, og så vejen til indvielse, som snakker lidt om, at når vi som levende væsener går igennem det her tilværelsesplan, så kan vi tale om en indvielse, og der er indvielser både i lys og indvielser i mørke. Men det vi bliver præsenteret for her, det er, at vi kan tage... Ja, den kører igen. Den frøs lidt. Du frøs lidt. Det vi kan gøre, vi får mulighed for nu, det er den her oplevelse af at være i, lad os sige, bare vores biologiske familie. Det kan vi udvide til nogle større arenaer. Altså, vi kan begynde at lave fællesskaber,
med andre mennesker, som man egentlig som går under samme, lad os sige, livsindstillinger. Vi er lidt som en stor familie. Og der kan vi, der fortæller Martinus, at man skal tænke lidt på at have medarbejderforhold som i en familie, altså som mellem søskende. Den indstilling, vi har til den her opgave, vi gerne vil løse, den går ud på, at man møder op med sin egen, med sig selv og med tilstrækkelig energi til at komme igennem dagen, og så med ønsket om at give sin egen liv og dagligdag til det her projekt og sine medmennesker. Det er ikke en tanke om, at man møder op, og så arbejder, og så skal man have penge med tilbage. For det er jo det, det, er jo det forretningskulturen er, og den kender vi jo rigtig godt. Nej, i gavekulturen, der er det noget andet. Og vi får nu udvidet den her arena, så vi kan lave nogle større fællesskaber. Og så er det så det, vi skal forstå. Det er gavekultur, og at praktisere giveevnen, det er moral. Det er ikke forretning. Og det er jo naturligvis ret afgørende i sin livsindstilling, og hvordan man betragter den opgave, man ligesom går til. Når vi så bygger op som et fællesskab, så er det også vigtigt, at dets funktion er til gavn og glæde for sine medvæsener. Og at man får skabt rammerne for, at dem, der deltager, de kan udleve giveevnen. Og at der ikke er hverken skygger eller begrænsninger, men at de så deltagende, både dem der giver og dem der modtager, de vil jo så begynde at opleve den her glæde ved at deltage i det her. Og så får man naturligvis skæbnedannelse derefter. Fordi når man går vejen som gavecelle, altså med begær at praktisere giveevne, så vil man jævnføre den kosmiske kemi, naturligvis opnå en skæbnedannelse, der fortæller os, hvordan det går for os, om vi skal fortsætte eller justere. For giveevnen i sig selv, som værende en af de fremtrædende elementer af den nye verdenskultur, den er naturligvis et højere udviklingstrin end forretningsevnen, altså når man sælger sin arbejdskraft, som vi gør rigtig meget som livsbetingelse i nuværende tidsånd. Det vil så få de konsekvenser, når man går vejen, at vi jo får udviklet på os, vi fortæller livet, vi gerne vil næres og stimuleres, og så begynder vores indre sanser lige så stille at komme i spil. Det betyder, at vi så populært sagt begynder at kunne beskæftige os lidt med vibrationer eller med ånden bag det skabte. Altså vi udvider vores livsanskuelse fra at være fra stofsiden og så meget mere ind i livssiden, hvor der er mange flere data at orientere sig efter og tage beslutninger på baggrund af dem. Fordi de fem fysiske sanser og den typiske fysiske emballage, vi sætter op, det er slet ikke tilstrækkeligt til at gøre en gavekultur levedygtig. Gavekultur er meget mere følsom over for specielt de mange både fysiske og mentale giftstoffer, vi har i den her verden. Så man må være påpasselig og anstrenge sig. Så det er den høje kvalitet af den bagvedliggende bevidsthedsstruktur, vi skal have for øje. Og det er selvfølgelig store ord, kan man sige, og vi er jo lidt bevidstløse her for tiden, og lidt børn i den her kosmiske kemi, men derfor har vi jo netop fået det tredje testamente, og også Martinus' liv og levned, der demonstrerede, hvordan man i hvert fald kan starte. Så vi har fået som gave en platform, eller en skabelon, som man kan starte ud fra, og så ligesom selv krydre med, hvad er det for en type aktivitet, og hvilke farver og mennesker og alt muligt. Men i bund og grund er jo det de samme principper, vi arbejder efter. Så man må sørge, man må kigge efter en eller anden form for, lad os sige, etisk aktivitet. Fordi at hvis vi hjælper nogen, for eksempel med går sammen om at lave et stykke havearbejde, og vi anvender... Hvis vi går sammen og laver noget havearbejde med en masse giftstoffer og fjerner insekter med flammekaster, så er det jo ikke så frygteligt glædesbefordrende for de væsener. Så det duer ikke. Det bliver ikke en levedygtig kultur. Men hvis vi finder en form for hæderlig og lovlydig og aktivitet, og vi bruger ordet foregangssted, altså vi i hvert fald prøver at arbejde med noget, der ligger over, hvad forretningskultur
kan bidrage med, og specielt det interne miljø. Og så snakker vi ord som glædesbefordrende og gavestimulerende og derudad, og det må man ligesom selv prøve at sanse, hvad det er for noget. Når man så skal i gang, så må man finde nogle ressourcer. Og først og fremmest er der jo typisk nogle penge i kassen i den her verden, som er en af de mere bærende energiformer. Og det skal man selvfølgelig være villig til at være den første til at lægge ud, så vi kan komme i gang. Og fordi sådan er det ofte i et projekt, når man selv går vejen, så virker det meget mere troværdigt. Der skal noget udstyr til, noget arbejdskraft, naturligvis måske nogle flere mennesker. Man kan sagtens være en, men man kan også være 1000. Og så skal der naturligvis være en modtager, en villig, en absolut frivillig modtager af den her vekselvirkning, fordi det dur heller ikke, hvis man presser noget ned på nogen. Og det er vi ellers også ret gode til her i dyreriget. Så når man går ud og prøver at gå vejen, så har I tankerne, at vi skal samarbejde som søskende. Altså, vi er en stor familie, og ikke kun de personer, der er omkring, men også selve aktiviteten er en form for levende væsen i vores familie. Fordi selve aktiviteten må jo have midler, og der må vi selv være indstillet på, at de midler eller penge eller energi skal komme fra os selv. Og så må man ellers gå derud af, sanse livets tale og justere aktiviteterne, og så være meget, meget være åben og modtagelig for den feedback og tilbagemelding, der kommer. Specielt for de personer, der er i de pågældende aktiviteter, og sanser, hvad der foregår. Det drejer sig også meget om vores egen selvopfattelse og vores selverkendelse, at vi også nogle gange må erkende, at selvom vi gerne vil, så er vi ikke den bedst kvalificerede, og så må vi også træde til side og give plads, sådan at det større for helhedens skyld. Altså, I sker ikke min, men din vilje tanken. Så er vi i harmoni med livslovene, og altså et foregangssted inden for nuværende tidsånd, jamen så sker der det, at livet simpelthen tilfører projektet eller os energi til, at vi kan tage en dag mere. Og så må man tage en dag ad gangen og ligesom se, hvad der rører sig. Og det er altså kvaliteten af den bagvedliggende bevidsthedsstruktur, der er hovedbetingelsen. Det drejer sig ikke så meget om, hvor meget materie vi kan smukkesere og gøre salgbart eller flytte rundt på i et område. Fordi i dag er der jo rigtig mange af de her fine fysiske emballager, der dækker rigtig meget over en masse gift og ødelæggelser. Og det kommer man ingen vegne med. Så bliver det bare spildt energi. Men ellers er det er ikke så vanskeligt. Kom op med en aktivitet. Tænk på den som værende en søsken i en større familie. Så ellers bare kom i gang ud på livets vej og se og tage imod vores skæbne. Og så se, hvad der rører sig. Så er der masser af små nuancer, man skal have for øje. Men det er noget mere, man må tage konkret i situationer, og det kan hurtigt tage flere timer at snakke om sådan noget. Men ellers er det vel en gavekultur, man kan starte med. Det er for mig at se, så kan det blive levedygtigt. Vi skal ikke forvente af os selv, at vi kan det i kosmisk renkultur fra starten af, men man kan sagtens lave noget, der er levedygtigt, for ellers så ville den her verdensgenløsning med det tredje testamente og Martinus og en masse andre personer naturligvis ikke være inkarneret eller foregået lige nu, for det ville jo bare have været spild af energi, og livslovene spilder ikke energi. Ja, det var egentlig, hvad jeg så Nico havde at sige lige nu. Ja. Så vil jeg spørge dig, tak for det oplæg der, eller den introduktion. Ja. Nu arbejder vi jo, du arbejder med, jeg arbejder med, vi er mange, der arbejder med at informere og oplyse og undervise i og danne kurser og lave udstillinger og alt muligt om det tredje testamente af Martinus og hans åndsvidenskab. Hvordan fungerer, set op fra Norge, set fra dit perspektiv, hvordan ser sagen så ud i øjeblikket? Nu tænker jeg også på dem, der skal forvalte sagen, og officielt, der er jo det private initiativ, og så er der det instituttet, som har fået til opgave at bevare værket og implementere gavekulturen. Hvordan har de det med at implementere gavekulturen, dem i Martinus Åndsvidenskabelige Institut? Hvordan opfatter du det? Ja, altså som du nævner, så har vi naturligvis, Martinus kom med en det, vi kalder sagen, og den er per definition jo også sat op som en gavekultur, som væsenstype.
Den har så også sin udviklingsvej, og som du selv i dine spørgsmål kommer ind på, så, og hvad jeg selv har personlige erfaringer med at se ud til, så kan det godt se ud som om, at det vi kender som Martinus Institut, og også Martinus Center Klint, måske er lidt på afveje, og ikke helt følger de retningslinjer, der ligesom er beskrevet. Man kan så sige, at det også hører med til en indvielsesvej at komme lidt på afveje. Men, kan du spørge lidt mere konkret igen? Ja, jeg kan for eksempel spørge. Martinus har jo et berømt citat. Vi er ikke en forretning, vi er en moral. Og ja. Det som i det private initiativ udenom instituttet, der har man jo i 17 år kunne køre 200-300 udstillinger på gaveprincippet. Man har kørt sommerkurser og alt muligt. Det er åbenbart ikke muligt. Oppe i, for eksempel i Klint, betaler man nu for at være frivillig, eksempelvis. Og man har kontraktansatte folk, man har mange lønnede, og man taler åbenbart om, at nogle gange til årsmøderne, at de frivillige har ikke været så stor en belastning. Altså man ser det nærmest som, hvad er det egentlig, der foregår, når man hører sådan nogle ting? Ja, jamen det, ja. Til jer, der lytter med derude, så har jeg også selv gået inde på, jeg har været meget til stede, så jeg sidder med noget erfaringsgrundlag. Men hvis vi kigger helt tilbage fra starten, i man kan sige, den kosmiske bevidste driftleder, altså Martinus' tid, så blev den her væsenstype præsenteret i den kategori, vi kalder for et almennyttigt samarbejdsfællesskab. I dag, der siger vi, at det er, hvad bruger vi ordet, ikke erhvervsdrivende samarbejdsfællesskab. Og det er også det, der gives videre via vedtægter og de der lovformelige vilkår, der er i vores nuværende samfund. Og i 81, hvor det her projekt bliver overdraget til jordmentaliteten, der kan vi sige, at vi er et almennyttigt samarbejdsfællesskab. Og så bliver der efterladt nogle retningslinjer, som vi så kan følge for at kunne holde os på den vej. Men så op gennem årene, så har det vel set ud som om, at jeg tror, det er op i midten 90'erne, der bliver samarbejdsfællesskabet ligesom delt i to fonde, af nok mere sådan lidt skattetekniske årsager. Og så forskellige væsenstyper, og er gået mere over i erhvervsdrivende tanker, altså over i forretningskultur. Og som jeg kan forstå, så her for ikke så mange år siden, så er de så fusioneret igen, eller blevet lagt sammen til en. Men i stedet for at vende tilbage til den ordinære væsenstype, altså ikke erhvervsdrivende, så er det lagt videre over i nu en fuldblods erhvervsdrivende aktivitet. Og det er for så vidt en helt anden væsenstype og samling mentaliteter, end det ordinære projekt, det ordinære væsen, der blev født ind i Danmark, der i Martinus' tid og ført videre i 81. Så lige nu så opfører Martinus Institut og Martinus Center, altså Klint, sig mere eller mindre jo som et helt regulært erhvervsimperium, og hvor adskillige af de væremåder jo er i ganske modstrid med det, der ordinære, der blev demonstreret af Martinus selv, men også beskrevet i de oprindelige både vedtægter og så en masse af de her hensigtserklæringer og instruktioner, der er blevet lagt ved siden af, og alt muligt, han har sagt og beskeder og folk, der har bevidnet og været til stede, og i det hele taget kompetente mennesker, der jo kan sanse og se. Så den her gave, der er givet til os, som ikke er erhvervsdrivende af samarbejdsfællesskab og udviklingsarena, fremstår i dag som en erhvervsdrivende aktivitet eller udviklingsarena. Og det hører jo mere, at det er forretningskultur og den gamle verdenskultur. Og der er ikke voldsomt meget åndelig stimuli i det. Så i dag kan man sige, at det er nærmest en form for identitetskrise, eller i hvert fald, at man skal være så fræk og sige, at væsen har fået lidt for meget drik og slinger lidt på cyklen, og egentlig ikke helt ved, hvordan det skal gebære det sig. Kan det være, Peter, det forretningsprincip, du siger, der nu har erobret instituttet og Martinus Center Klint, kan det være årsagen til, at priserne derop er over 60% højere end
end de kurser, der kan tilbydes ude i det private initiativ, det frivillige private initiativ. Der er lige lavet nogle regnestykker sidste uge, hvor det er 65% dyrere at deltage i Klint, end at deltage for eksempel over i Livets Skole i Odense. Kan det have noget med forretningsprincippet at gøre? Kulturen? Ja, det er jo konsekvensen, fordi det er for en forretningskultur tænker, eller det vi kalder for erhvervsdrivende. Det er de tanker, der siger, jeg har noget, der skal gøres, og der må noget energi til for at kunne udfolde det. Så jeg må erhverve mig. Jeg må erhverve mig nogle midler for at overhovedet kunne komme i gang og holde mig selv i live. Og det er jo det, vi kender som cost-benefit-analysen. Altså man har erklæret ejendomsret over et eller andet produkt, og så sælger man det og lægger noget avance til for, at man skal få noget profit, og så på den måde tilegner man sig noget energi, så man kan holde den her aktivitet i live. Men det er jo på mange punkter det diametralt modsatte af den åndsvidenskabelige analyse, eller når vi snakker om giveevnen, altså at mennesker selv mennesker møder op og føler sig tiltrykket af den her ånd, og, som Martinus jo demonstrerede, og de mennesker, de kommer både med at give arbejdskraft, men de er også glade for at være med og opleve åndelige stimuli, at de sandelig også selv betaler for materialerne og maden, og så ligger mange af dem endda også ekstra i kassen. Så hele organismen kan hænge sammen. Og sådan har vi så selv perioder, hvor vi måske er lidt lavvande i vores finansielle side, men alligevel kan bidrage med en masse arbejdskraft. Men så 10 år senere, så har det måske vendt, og så er det vores tur til at lægge 50.000 i kroner, altså kontanter. For der må jo kontanter til, for at noget kan hænge sammen i den her verden. Og det er jo, der er det der giveevne opererer, altså over i de ikke erhvervsdrivende. Hvorimod giveevnens kontrast, altså tageevnen, den hører til over i det erhvervsdrivende, fordi de erhvervsdrivende tanker, de tager for sig af goderne, så at sige. Og de tager sig ret til at lave ændringer, som det passer dem. Og de tager sig de arenaer og den dominans, der skal til for at bevare sin egen position og karrierestrategi og materielle goder. Så ja, man kan sige, at udviklingsvejen, som du beskriver over i forretningsprincippet, at de adfærdsmønstre, vi ser nu, de passer fuldstændig til cost-benefit-analysen, og det er mere eller mindre kontrasten til den åndsvidenskabelige analyse. Og det kan jeg så personligt ikke bruge til noget, fordi jeg interesserer mig for den åndsvidenskabelige analyse, og har jo så derfor fundet samarbejdspartnere og andre arenaer, hvor det er muligt for mig at udleve det, og så blive næret derefter. Tak, Peter. Jeg tænkte lige til sidst, vi skal måske godt lige tale om, hvordan det overhovedet har kunne lade sig gøre at komme så vidt fra gaveprincippet og over til det der renlivede forretningsprincip, som vi kender fra forretningsverdenen. Og det, så vidt jeg er orienteret, så er der jo en masse lovændringer, som Erhvervsstyrelsen har godkendt siden 1981, vist op til 7 kæmpe lovændringer i de love, Martinus sagde, der overhovedet ikke måtte ændres i. Blandt andet, ja. Udelukkende, der stod der, det ord er fjernet. Der er fjernet mange ord i paragrafer, der slet ikke måtte ændres i lovene af 25. maj 1981. Kan du sige lidt om det har en indvirkning på alt det, der er sket? At man har lavet de lovændringer, som Erhvervsstyrelsen åbenbart med bind for øjnene har godkendt. Ja, altså jeg kan sige til jer, der lytter med, altså jeg har jo set masser af de her dokumenter, sådan i hvert fald i digital version, og der er jo noget med, at vi i vores samfund har oprettet former for immunforsvar, der skal hjælpe os med at holde os på ret køl, og i dag der har vi altså Civilstyrelsen, hvor ikke erhvervsdrivende samarbejdsfællesskaber hører hjemme, og vi har det, der hedder Erhvervsstyrelsen, hvor erhvervsdrivende aktiviteter hører hjemme. Og det har vi naturligvis gjort på vores udviklingsvej, fordi vi er nået så langt, at vi kan identificere, at det er meget forskellige væsenstyper. Altså ligesom fugl og fisk. De skal have forskellige livsbetingelser og kan ikke rigtig blande sammen. Jeg ved ikke rigtig, men jeg tror, man brugte andre ord tilbage i 80'erne og 90'erne. Men i hvert fald er tanken jo, at de oprindelige vedtægter og de ord, der kom fra lad os sige, livskunstneren Martinus selv, og specielt den her formålsparagraf,
hvor formålet jo bliver beskrevet som et almennyttigt samarbejdsfællesskab, og det er slet, og der er også en, der bliver beskrevet, at det ikke må ændres. At når det så bliver lagt ind til de her myndigheder, og alligevel bliver, kan man sige, bliver ændret, det skal vi jo så kunne sige, det burde jo egentlig ikke kunne lade sig gøre, fordi det er jo derfor, vi har oprettet de her instanser, at at de egentlig skulle sige, nej, I må blive som den væsentype, I nu engang er oprettet som. Men alligevel har livet jo givet tilladelse til, at de her ændringer er sket, og så er det sket én gang, og så er det jo bare gået mere og mere over i det erhvervsdrivende. Og til sidst, så har det jo, så sidder Erhvervsstyrelsen, og den Erhvervsstyrelsen har jo selvfølgelig ikke nogen forståelse af, hvad gavekultur og strukturen, og hvad det her livskunstværk er for noget. Så det er jo blevet godkendt af alle de her skift. Men som jeg kender til vores samfundsordninger, så burde det ikke kunne lade sig gøre. Men livet har jo nu gjort det alligevel. Og som jeg har snakket med mange andre om, eller vi måske ser det lidt på afstand, at det kan jo være sådan en form for, det ligner i hvert fald meget sådan en indvielse i mørket. Fordi det, den adfærdsform, vi ser lige nu, når man går længere ned, når man går om bag med knus og klem og sommer og sol og folk, der står og snakker, og de her dejlige følelser og oplevelser, vi kan have om os selv, så inden bagved, så er der egentlig en driftledelse, altså den erhvervsdrivende driftledelse i stærk kontrast til den ikke-erhvervsdrivende driftledelse. Men egentlig så vil jeg sige, at det ligner noget, der jo ikke sådan burde, altså ikke skulle kunne lade sig gøre. Det skulle jo kunne blive stoppet af de involverede styrelser, der ligesom siger, nej, vi kan godt se, I har nogle idéer der, men så må, det kan ikke lade sig gøre i vores land. Så må I oprette jeres eget. Og det er jo det ligner som om, at der er kommet altså lidt nogle ishockeyspillere ind i fodboldklubben, og har simpelthen overtaget fodboldklubbens bygninger og pengekasse, og så er begyndt at bygge deres egen ishockeyarena. Og så står alle de oprindelige fodboldspillere og tænker, jamen, hvad sker der her? I må jo bygge deres egen. Men ishockeyspillerne har åbenbart ikke deres egne ressourcer, så de kommer jo nærmest og invaderer eller tager fra den her organisme. Så det ligner jo sådan en sygdomstilstand, ikke? Fra afstand. Hvad tænker du, der er noget håb? For det sidste spørgsmål, jeg har til dig i den her halve time, vi skal snakke sammen, det er, ser du noget håb fremadrettet for sagen med det tredje testamente og Martinus åndsvidenskab? Men nu tænker jeg ikke på den private sag, som også lider under det her, det private initiativ, men selve instituttet, som har til hovedformål at bevare værkerne totalt uændret og bevare lovene helt uændret, og så lave oplysning og information. Er der nogen håb for at de kan komme ud af den afsporing, de er inde i øjeblikket, med det erhvervsmæssige og ændring af lov og værker. Er der nogen vej fremadrettet? Kan du se noget håb? Jeg kan i hvert fald se i den åndsvidenskabelige analyse, at mørket det dræber sig selv. Og efter en kosmisk vinter eller et eller andet, så er der altid forår og sommer. Så det må jeg jo så lidt stole på, der sker. Men som jeg kender til de aktiviteter, der jo er i Danmark, så altså uden for instituttet og Martinus Center Klint, så er der jo oprettet andre organstrukturer, som for eksempel det tredje testamente, eller fonden det tredje testamente, hvor du også deltager, og andre Martinus Webcenter og Livets Skole og en masse andre mennesker, der jo ligesom bærer sagen og holder sagen i live, mens instituttet og Klint er lidt på afveje. Så det er jo rigtig dejligt håbefuldt at se, at det sker. Med hensyn til den mere konkrete, altså sådan den her retssag, som jo er sådan en angrebskrig mod den del af sagen, der er levedygtig. Ja, altså på en eller anden måde skal det jo nok blive løst. Vi er jo nok lidt i miraklernes tid. Men der skal jo nogle ret store selverkendelser til. Altså jeg kan godt lide tanken med, at det kommer indenfra. Altså at de mennesker, der færdes på instituttet og Martinus Center Klint sådan i disse dage, altså de lige stille når til den der selverkendelse af, okay, der er måske noget, jeg ikke lige har fået med, hvor kan vi spørge om hjælp henne og sådan lidt. Men naturligvis, ellers har livet jo andre redskaber,
til at, blandt andet så ved jeg, der jo er masser af, der bliver jo lavet en masse indlæg og vejledninger, der bliver frit bliver delt, som man, vi alle sammen kan støtte os til. Og rent ideologisk eller moralsk er det jo ikke, altså man kan sige, det er jo ikke så svært at forstå, men det er måske mere det der med selverkendelsen. Altså at se, at indrømme, at jeg er sgu godt nok, måske er det mig, der har jokket lidt i spinaten. Det næste bliver så, at der selvfølgelig kan være nogle officielle, lad os sige, styrelser eller myndigheder eller klodeorgan. Danmark har noget immunforsvar, der kan træde til, når vi sidder lidt for fast. Altså vi kan jo på poster blive helt fjernet. Og så i sidste ende, så er der jo også det med, at forsynsvæsener kan udløse mørke skæbne, og at personer kan blive gjort uarbejdsdygtige ret hurtigt. Og det har vi jo set tidligere i sagens liv også, uden at vi skal komme ind på det. Men jo, jeg synes da bestemt, at der er håb, selvom det er mørkt for tiden. Okay. Men på en eller anden måde skal det nok rette sig op. Men igen, det der, jeg skal ikke kunne sidde her og sige, om det tager 30 timer eller 30 år. Men altså min egen fornemmelse er, at det er lige rundt om hjørnet. Fordi nogle gange kan jeg næsten ikke forstå, hvordan så mange mennesker fra skandinaviske borgere kan mødes og så være med til det her. Så på et eller andet tidspunkt må den der slå igennem og sige, prøv at høre, vi må, det er jo et spørgsmål om, hvad man nænder at bruge sit liv til. Og lige nu så misbruger vi jo faktisk de bygninger, vi har fået, bygninger både på instituttet og Klint. Altså, vi har fået de her bygninger og arealer til at drive fællesskab, ikke til at drive sådan erhvervsflokbevidsthed. Tak, Peter. Ja. Jeg tror, vi skal lade det være det sidste ord. Jeg forestiller mig, at den her samtale, vi har i dag, det er en række af samtaler, vi har om forskellige emner i tiden fremover. Ja. Og jeg siger tak for din impuls her til morgen. Og vi viser denne her på også i Klint i næste uge i det kursus, jeg kører op i et sommerhus i Klint, hvor en del med deltagere, der bliver den også vist mandag aften klokken. Nej, det bliver ikke mandag, det bliver en af dagene, en af aftenerne klokken 20. Det bliver måske tirsdag, for eksempel. Og jeg siger mange tak, Peter. Ja, selv tak, Jan. Ha' en god dag. Tak.